Good evening, everyone. From the west side of the Berlin Wall at the Brandenburg Gate, I'm Tom Brokaw. The Brandenburg Gate, of course, is in East Berlin, and the sound that you hear and what you're seeing tonight, not hammers and sickles, but hammers and chisels as young people take down this wall. Velkommen til udsendelsesrækken, den nye verdensorden. Mit navn er Kasper Støvring. En af de mest forkætrede teorier om den globale verdensorden er blevet forfattet af den amerikanske historiker Samuel Huntington. Huntington har argumenteret for, at verden er bestemt af en række dybt forskellige civilisationer eller kulturer, der indbyrdes kæmper om magten. Vesten, der bygger på liberalt demokrati og menneskerettigheder, har ikke nogen universel appel, for de andre civilisationer har deres egne værdier, som de søger at hævde. Derfor kommer det nogle gange til kampe mellem kulturer, til civilisationernes sammenstød, som Huntington talte om. De hyppigste argumenter imod Huntingtons teori er dog ikke af erkendelsesmæssig art, men derimod af moralsk art. Det er altså ikke så meget fordi, at Huntington tager fejl i sin analyse af den globale orden. Nej, det er netop forkasteligt at sondre mellem dem og os og betone kulturernes partikulære værdier. Så i stedet for kulturrelativisme foreslår Huntingtons kritikere som regel en liberal universalisme. Den er også meget populær, fordi den hylder en åbenhed og solidaritet over for det fremmede, og den bryster sig af at være moderne i sin oplyste tro på menneskerettigheder og et kosmopolitisk verdensborgerskab. I universalismen finder man derfor ofte en tro på menneskeheden som et handlingssubjekt. Men som den tyske jurist Carl Schmitt sagde, den, der påberåber sig menneskeheden, er en bedrag. Universalisten kamuflerer sin egen partikulære magt, når han eller hun mener at kunne tale i menneskehedens navn. Man kan også i forlængelse af Schmitt kalde universalismen for en taktisk tilsløring af viljen til magt. Netop fordi der altid er en særinteresse til stede, når man hævder at tale ud fra det universelle. Både intellektuelle og politikere på allerhøjeste niveau gør sig ofte skyldige heri. I sin berømte tale til det britiske parlament sidste år sagde den amerikanske præsident Barack Obama, at "The longing for freedom and human dignity is not Western. It is universal, and it beats in every heart." Det, der kaldes vestlige værdier, er altså i virkeligheden universelle værdier. Obama følte sig derfor kaldet til at forsvare demokratiske værdier overalt i Vesten. Eller overalt i verden. Vesten må altså påtage sig et globalt lederskab for at skabe et århundrede, der bliver mere fredeligt, velstående og retfærdigt, med præsidentens ord. Men det er ikke alle, der er enige i, at Vestens værdier er universelle. De mener tværtimod, at Vesten begår en form for kulturimperialisme, når Vesten prøver at sprede sine værdier. Universalister har svært ved at forstå de nye konflikter, der er opstået efter murens fald. Det er konflikter, der skyldes forskellige gruppers trang til at hævde deres egen kultur. Vi har set det lige fra borgerkrigen på Balkan i 90'erne, til konflikter i de multikulturelle samfund om for eksempel ytringsfrihed og de store sammenstød mellem civilisationer. For eksempel når Kina afviser Vesten. Jamen, lever vi ikke netop i en global verden, hvor vi ved mere end nogensinde om andre kulturer, hvor vi konstant kommunikerer med andre over nettet og rejser til fjerne lande? Jo, det kan man sige. Men et større kendskab til fremmede kulturer medfører ikke nødvendigvis større enighed. Det forholder sig ofte stik modsat. Man kan snarere opstille ligningen, der hedder, at kendskab til andre kulturer fører til bevidsthed om sin egen identitet, hvilket fører til en bevidsthed om forskelle, hvilket igen leder til konflikter mellem kulturer. Verden er med andre ord svanger med passionerede konfrontationer mellem kulturelle grupper. Når grupper konfronteres, betyder det, at de bliver politiseret, hvilket igen vil sige, at der dannes et os i modsætning til et dem. I dagens udsendelse skal det netop handle om de nye kulturkonflikter i den globale verdensorden.
konflikter, som blandt andre Carl Schmitt har et godt blik for. Med mig i studiet har jeg lektor i statskundskab ved Syddansk Universitet, Søren Hvid Pedersen, der blandt andet har skrevet en bog om Carl Schmitt. Velkommen til dig. Tak. Først, Søren Hvid Pedersen. Carl Schmitt var jo en meget kontroversiel skikkelse, kan man bedst roligt sige. Han var en overgang nazismens kronjurist, som man vist har talt om, at man indførte også et forbud mod, at han kunne undervise på de tyske universiteter. Af samme grund var han jo persona non grata i lang tid i det akademiske liv. Men det er som om, at han er blevet rehabiliteret i dag, og man nu accepterer mange af de ting, som han argumenterede for dengang. Kan du sige lidt om Carl Schmitts karriere? Ja, altså hans karriere, kan man jo sige, er en karriere, som måske afslører lidt af Carl Schmitts personlige karaktertræk. Mm. Jeg tror ikke, man går på tværs af litteraturen eller den sekundære litteratur og de beskildringer, der er Schmitt, hvis man siger, at han også til dels var en meget stor opportunist. Mm. Altså han sørgede for at kunne overleve, og det har selvfølgelig haft en indflydelse på, hvordan han har manøvreret i forhold til den gældende politiske situation, der nu var. Mm. Altså umiddelbart før den nazistiske magtovertagelse i 33 var han ansat, og var ansat til med ganske specifikt at undersøge, hvordan man kunne forbyde kommunistpartiet og nazistpartiet. Mm-hmm. Således at man kunne redde Weimar-republikken, og eller det var i hvert fald forsøg på at redde Weimar-republikken. Det lykkedes, som historien har vist, jo ikke. Mm. Umiddelbart efter melder han sig så ind i det parti, som han gerne eller arbejdede meget professionelt bevidst på, og også rent faktisk mente skulle forbydes, nemlig nazistpartiet. Mm. Og han var i mange år jo en, der forsøgte ligesom at manøvrere og møve sig ind, kan man sige, i de intellektuelle kredse. Og man kan sige, altså højdepunktet, eller man kan sige lavpunktet for Carl Schmitt, var, da han skrev en lille pamflet, der hed Start, Bevægung und Folk. Altså man kan allerede høre temaerne, hvordan det ligger op af den nazismen, som var en eller anden form for efterrationalisering af Hitlers udryddelse af oppositionen i hans eget parti. Ja. Det, man kalder de lange knivsnat. Og der kan man jo sige, altså der det er ikke noget, der tjener ham til ære. Ja. Dermed er jo ikke sagt, at alt, hvad han har skrevet, gør og taler om osv., er nazistisk. Nej. Man skal bare være meget opmærksom på, man skal være en opmærksom læser, når man læser Schmitt. Så man kan sige, at en af grundene til, at man har rehabiliteret Carl Schmitt i dag, skyldes indsigten i, at han faktisk har nogle rigtig gode analyser af demokratiets væsen, staten, ja, det hele taget vestens kultur, og man sagtens kan bruge de analyser, det her røntgenblik, det her meget realistiske eller kyniske blik på politik, at man sagtens kan bruge de analyser uden nødvendigvis at følge hans løsningsforslag. Absolut, altså det vil jeg mene, altså ellers kunne man jo nok heller ikke beskæftige sig seriøst og akademisk med Schmitt, ligesom man heller ikke inden for filosofien kunne beskæftige sig med Heidegger, og inden for måske teologien med Gogarten og andre. Ja. Det er det blivende ved Schmitt, jamen det er hans analytik, altså det, at han, den måde, han analyserer det politiske og sin samtid på, der mener jeg simpelthen, at det er et vedvarende og blivende, hvad skal jeg sige, bidrag inden for politisk teori og idéhistorie. Ja. Og du talte før om det, der er det grundlæggende ved Carl Schmitts tænkning, nemlig det her med, at han ser det politiske som en beroende på en distinktion, ja, mellem dem og os, eller ven og fjende, ja, som han kalder det. Men det kunne måske meget være meget på sin plads at lige høre, hvad han faktisk skriver om det her, fordi det er jo noget, der meget tit bliver misforstået, hos om den her dem og os distinktion, eller ven og fjende distinktion. Jeg prøver at læse et citat fra en bog, han skrev i 1932, der kom den, i hvert fald en anden version var det meste, nemlig bogen Det Politiskes Begreb, hvor han netop taler om den her sondring mellem ven og fjende som kriterie for det politiske. Han skriver i den her bog:
Den politiske fjende behøver ikke at være moralsk ond eller æstetisk hæslig. Han skal ikke nødvendigvis optræde som økonomisk konkurrent, og det kan måske endda forekomme økonomisk fordelagtigt at gøre forretninger med ham. Fjenden er netop den anden, den fremmede, og det er tilstrækkeligt, at han i en særlig intensiv forstand er noget eksistentielt andet og fremmed, således at det i ekstreme tilfælde er muligt at have konflikter med ham. Konflikter, der hverken kan afgøres af en på forhånd aftalt generel norm, eller ved en kendelse fra en, i citat, udenforstående og dermed upartisk tredjepart, citat, slut. Så der ligger allerede i det her citat, at en fjende er altså ikke moralsk forkastelig. Det er ikke sådan, at en fjende nødvendigvis er ond i en moralsk forstand. Ja, en fjende kan man endda handle med, gøre økonomiske forretninger med. Det er et perspektiv, som jeg tror bliver meget tit misforstået hos Carl Schmitt, at fjenden netop er den, der skal bekæmpes eller udryddes. Jamen, det er helt klart, at det Carl Schmitt tilsigter med hans specifikke politikbegreb, er et politikbegreb, som ikke er defineret ved, at man ligesom underordner eller subsumerer det moralske eller nogle andre kriterier, men at det politiske har sit selvstændige kriterie. Han har det her begreb om konflikt som noget helt centralt for det politiske. Man kan vel sige, at det er en form for realistisk syn på politik. Altså det her med, at der ikke nødvendigvis kan findes konsensusløsninger på alle politiske problemer. Og ikke mindst det, at han har også et realistisk blik på verden i den forstand, at han jo anerkender, at verden er splittet op i forskellige grupper, som har hver deres værdier, deres kultur osv., og som ikke nødvendigvis kan subsumeres under et eller andet universelt agenda, altså under universelle værdier. Han har et meget godt blik for det, man sådan med moderne udtryk vil kalde, at verden er mangfoldig. Jamen, han skriver selv på et tidspunkt, at verden er ikke et univers, men det er et plurivers. Og her ligger der allerede en anerkendelse af, at denne verden, vi nogle gange beboer, består ikke af en universel civilisation, men netop består af mange forskellige civilisationer, kulturer, politiske systemer og forskellige folkeslag. Og han siger, jamen, så kan man så sige, jamen det er jo så meget godt, og så ved hjælp af menneskets sådan godhed og så videre, så kunne man lave sådan en universel verdensregering, der kunne ordne det hele. Problemet er, og det er der, hans realisme også kommer ind, det er, han siger jo, jamen menneskets natur er en sådan beskaffenhed, at det ikke er nødvendigvis er ondt, men at det hele tiden er risikabelt. Altså, vi er nogle væsener, der nogle gange kan begå handlinger, således at vi kan, hvad skal jeg sige, fremstå som fjender, som nogen, der sådan overskrider nogle grænser. Og det er netop denne farlighed, der gør, hvad skal jeg sige, at det politiske, det er muligt simpelthen. Mm, ja, fordi at det ligger vel også i hans kritik af liberalismen, ja. Som jo går tilbage til det menneskesyn, som han opererer ud fra. Altså, hvis man tænker i en liberalistisk tradition, vil man traditionelt tænke på mennesket som godt. Altså på bund og grund fornuftigt. Man kan tale sig til rette. Man kan handle med hinanden og på den måde inddæmme konflikter. Og hvorimod, hvis man tænker mennesket som ondt i modsætning til godt, så havner man i en anden type politisk tradition, måske en mere konservativ tradition, som går ud fra, at mennesket netop er risikabel. Og der er det så, at du siger, at hvis man opererer med mennesket som risikabel, jamen så har man også på den måde åbnet vejen for, at der kan opstå konflikter, som man ikke nødvendigvis kan finde løsninger på, eller en form for konsensus. Jamen, jeg tror bare, at man skal se, at han ser konflikter som noget, der er såre menneskeligt, at det er simpelthen en forudsætning for mennesket, at vi jo i kraft af, at vi har den natur, som man jo mener, vi har, at så vil vi, at der altid være en eller anden form for kan man sige, risiko for, at vi hele tiden manøvrerer på en måde, der gør, at vi fremstår som risikabel eller fjender over for andre mennesker. Og det, den eneste måde, man kan, hvad skal jeg sige, håndtere det på, ja, det er gennem det politiske. Det er, at man siger, jamen, det kan godt være, at vi er fjender, men du er ikke min moral, du er ikke sådan moralsk underløbet eller umoralsk eller amoralsk, eller hvad det nu er, men du er min fjende. Og derfor kan man så også i en vis forstand håndtere disse konflikter på en måde, der gør, at man ikke begynder at lave masseudryddelser. Problemet med at, hvad skal vi sige, inficere det politiske
med moralske begreber, er jo ofte det, at du så gør din fjende næsten umenneskelig, ikke også? Fordi du gør ham amoralsk, eller... Altså et godt eksempel, uden at sammenligning i øvrigt, men et godt eksempel på denne, hvad skal jeg sige, moralisering af den politiske diskurs, det var, da Poul Nyrup Rasmussen på et tidspunkt sagde i Folketinget, at Dansk Folkeparti aldrig ville være et stuerent parti, underforstået, at de var nogle hvad skal jeg sige, moralsk onde mennesker, neddrægtige racister og alle de her ting. Og det er jo en måde at så sige til de her en masse mennesker, der stemte på Dansk Folkeparti, at de var moralsk uanstændige og dårlige mennesker. Og dermed udelukker man jo sådan set også en eller anden form for kompromis med dem, en forhandling og så videre, fordi man forhandler ikke med mennesker, som er amoralske. Det er jo et helt, og igen ikke noget, som skal samles med Poul Nyrup, men det var, hvordan var det, man behandlede fjender af menneskeheden efter 2. verdenskrig? Ikke? Altså det var jo, man udråbte nazisterne til at være fjender af menneskeheden, og derfor var det næste udgangspunkt for, eller hvad skal jeg sige, resultat af det, kunne kun være dødsstraf. Og der er ingen tvivl om, at nazisternes hvad skal jeg sige, overgreb og så videre var selvfølgelig uhyrelige, men pointen er jo simpelthen bare, at man så udråbte en fjende til at være umenneskelig. Og så er der altså kun en vej at gøre, jamen så respekterer man jo ikke deres menneskelighed simpelthen. Så man kan sagtens tænke sig en verden, hvor man er vidt forskellig, men hvor man i en Carl Schmitt'sk optik kan leve i fred med hinanden, i en gensidig anerkendelse af, at man lever ud fra vidt forskellige værdier og vidt forskellige kulturer, så længe man ser hinanden som menneskelig. Altså så længe man ikke umenneskeliggør den anden gruppe i kraft af moralisering. Og det har vi jo så selvfølgelig også set mange eksempler på i historiens løb, at når man mener at have et moralsk privilegium, så kan man så at sige hæve sig op over modstanderen og lukke den modstander ude, så den ikke længere er værdig til at indgå i et fællesskab, demokratisk fællesskab eller en global orden, eller hvad pokker det kunne være. Altså man kan jo se det, altså et virkelig perverst eksempel var jo nazismen, som jo selv mente, at man var, jeg skal sige, den tyske nations frelse, den ariske races redder osv., og at de mennesker, som ikke nødvendigvis kunne leve op til de fuldstændig vanvittige racekriterier, det var så undermennesker, eller underligende, eller hvad de nu kaldte dem. Og derved ekskluderede man dem simpelthen ud af den her, fuldstændig ud af humaniteten, ved at sige, at det var onde mennesker, og jøder var nogen, der forpestede det rene tyske blod, etc., alle de der vanvittige ting. Og der kunne man umenneskeliggøre, dehumanisere mennesket, i kraft af, at man så sagde, at de havde slet ikke nogen plads i menneskehedens, hvad skal jeg sige, som en status som menneske. Ja. Og derfor kunne man jo meget lidt sådan bare udrydde dem, og det gjorde man jo også. Ja. Altså. Ja. Så Carl Schmitt, hans billede af verden er altså den, at verden består i en lang række forskellige folkeslag, som helst skal have hver deres stat også, og han forsvarer vel også en eller anden form for ikke-interventionistisk princip. Altså han anerkender, at hver folk skal have sin stat, og den stat den skal have en form for suverænitet. Det må gøre ham til en stor modstander af, hvad skal man sige, dybe strømninger i vestlig kultur, som har en universalistisk dagsorden. Altså dette med, at man gør sig til fortaler for menneskerettigheder, for eksempel, og vil føre krig for at forsvare menneskerettigheden, intervenere i andre stater for at forsvare menneskerettighederne. Hvad har han at sige om det? Jamen, han vil jo sige, at det øjeblik, at vi begiver os ned af den, for ham i hvert fald, sliske om at betragte, at, eller i hvert fald at forsøge at realisere en idé om universel menneskelighed, ja, så siger han jo, som du selv nævnte lige før, at så lyver man, så man bedrager, fordi så ser man bort fra realiteterne. Så ser man bort fra det dybt menneskelige i, at vi er tilhører forskellige kulturer, forskellige civilisationer, og det er der, vi har vores, hvad skal jeg sige, udgangspunkt, vores rod. Man kan sige, det han sådan set er en eksponent for, eller en repræsentant for, er en idéstrømning, som jo man kan betragte som en del af det, vi kalder modoplysningen. Jeg tror, det var den franske reaktionære politisk filosof, der hedder Demetre, der sagde, at, og nu sådan parafraserer jeg lige, at han sagde, at han havde set mange ting. Han havde set perser og russer og tysker og så videre.
men han har aldrig set et menneske. Mm. Og man kan sige, det er den, den idéstrømning, som Carl Schmitt bygger på, nemlig at når vi ser på hinanden, så ser vi på ikke menneskeheden eller menneske som sådan, vi ser på nogle personer, som har nogle specifikke historier, nogle specifikke kulturelle, historiske og civilisatoriske identiteter, som er unikke og som er forholdsvis forskellige og fremmede over for en selv. Mm. Så han opererer jo i virkeligheden med en idé om kollektiv identitet, som noget helt afgørende, hvis man skal forstå verden, og man skal agere politisk i den her verden. Ja. Vi kan lige vende tilbage senere til det her med kollektiv identitet, fordi det er jo også noget, som mange vender sig imod i dag. Men jeg kan godt tænke mig lige at blive ved det her, som man kan kalde universalisme-drømmen, eller drømmen om en fælles menneskehed, som jo vel er lige så gammel som den menneskelige historie. Jeg kan godt tænke mig lige at læse et citat fra den tyske filosof Rüdiger Safranski, som virker som om, at han er påvirket af en Carl Schmittsk eller schmittiansk tænkning, når han i bogen Hvor meget globalisering tåler mennesket, skriver om den her længsel efter enhed, at citat, denne længsel er forbundet med billedet af en Gud, der troner over alle forskelle og modsætninger, og med billedet af en menneskehed, der endnu ikke kender til nogen forskel, eller ikke længere behøver at gøre nogen forskel. Det er de to store idéer om universalitet, den ene Gud og den ene menneskehed. Men virkelighedens verden er en anden. Her eksisterer en hel masse afguder, og en menneskehed af splittede lemmer. Splittet i familier, stammer, folk, nationer og riger, og det gælder også i globaliseringstidsalder. Nu som før er den politiske verden ikke et univers, men et plurivers. Citat slut. Og med de sidste ord, at verden ikke er et univers, men et plurivers, taler han jo med Carl Schmitts retorik, kan man sige. Det er der vist ingen tvivl om her i hvert fald. Og hele den her drøm, som Carl Schmitt vel egentlig vil sige, ikke kun er, hvad skal man sige, en illusion, fordi der ikke findes den her menneskelighed. Den har vel også et moralsk aspekt, hvor man ligesom føler sig kaldet til at realisere den her drøm, og på den måde jo også vil, knægte andre folkeslags mulighed for at føre deres suveræne politik. Jamen altså, vi kan sige, at den vestlige idéhistorie er jo dybt præget af det, man sådan kan kalde eskatologiske fantasier, og det skal nok forklare, hvad det er, nemlig en fantasi om, at historien kan stoppe op, konflikter kan løses, man kan overskride eller transcendere konflikter, man kan opnå en eller anden form for konsensus, en utopi, om næsten det er en sekulær myte om paradiset, som man prøver sådan at gøre til et sådan immanent fænomen. Hvis der er nogen, der er interesseret i det, så kan man se sådan som Erik Vögelin, som er også var fra den tyske tradition, var meget optaget at beskrive mange af politiske ideologier som den her, en fantasme eller en fantasi om at overskride forskellighed, heterogenitet, pluralisme og opnå en tilstand af perfektion. Mm. Og det er denne, hvad skal jeg sige, fantasi, denne ideologiske fantasi, som Schmitt også vender sig kraftigt imod, fordi den fører til forbrydelser mod menneskeheden simpelthen. Mm-hmm. Fordi at man vil, hvad skal jeg sige, gøre alle til sådan en ens masse, så betyder det jo også, at alle de mennesker, som ikke lige, og kulturer og civilisationer, som ikke lige lever op til vores forestilling om marxisme eller liberalisme eller nazisme eller hvad det nu er, ja, de bliver noget, der er fremmedartet, noget, der skal nedgøres, og i sidste instans måske noget, der skal tilintetgøres. Mm. Og det er der, vi har den store trussel. Det er der, der ligger en, hvad skal jeg sige, en sådan en totalitær fristelse i meget af vores, hvad skal jeg sige, politiske idéhistorie og politisk tænkning i moderne tid. Mm. Så Schmitt vil vende sig kraftigt imod de her forsøg på, at når Vesten forsøger at universalisere sine egne værdier, man siger, det er faktisk forkasteligt i en vis forstand, fordi man ikke respekterer andre folkeslags suverænitet. Du lytter til
radioserien Den Nye Verdensorden. Mit navn er Kasper Støvring. I dag taler jeg med lektor i statskundskab Søren Hvid Pedersen fra Syddansk Universitet, og vi taler i dag om de nye typer kulturkonflikter, som vores verden er præget af, herunder hvordan man kan forstå de her konflikter. Og Søren Hvid Pedersen, vi har talt meget om Carl Schmitt, den tyske filosof, af den grund, at han jo altså har et meget godt blik for, hvordan verden er skruet sammen, hvis man i øvrigt abonnerer på ideen om, at verden er mangfoldig og ikke længere er præget af Vesten. Vesten er trængt i defensiven. Vesten er måske ikke i stand til at præge andre folkeslag. Og hvad mere er, Vesten skal heller ikke forsøge på det. Mm. Det vil simpelthen være umoralsk, hvis man følger den her optik. Men alligevel gør vi det. Alligevel forsøger vi hele tiden at opdrage mennesker, fordi nu kan jeg se, at du også skal have Flemming Rose. Ja. Jeg oplevede Flemming Rose på et tidspunkt på et arrangement i Cepos, hvor han jo talte om Mohammed-krisen og hans egen erfaring og så videre. Og så satte han det ind i en normativ idé, altså et idéhistorisk kontekst for ham. Hvad var hans virke? Så sagde han, at det her for ham var et oplysningsprojekt. Mm. Mm-hmm. Ja. Altså, han skulle ud og oplyse. Ja, alt første tegn. Nu er det så mine ord. Dumme araber om, at nu skulle de altså til at forkaste alt det her og blive ligesom Vesten. Ja. Og så den ligger altså selv i den menneske, som har oplevet netop det at blive undertrykt af andre, så vil han gerne ud og propagandere for, at hans synspunkter, de ligesom skal presses ned over hovedet på andre kulturer. Mm. Så det, man så kunne advokere for i den her smidianske forstand, det er bare at sige, at altså, vi skal respektere de andre, så længe de respekterer os. 100%. Men hvis de andre forsøger at påvirke os, også med magt og med andre instrumenter, så må vi modsætte os det. Fordi verden er et plurivers, ikke et univers. Men lad os lige prøve at fastholde det her med, altså nu bringer du selv Mohammed-krisen på banen, fordi hvis nu man accepterer, at verden er inddelt i forskellige kulturelle grupper. Mm. Altså verden sådan set bedst kan forstås ud fra en dem og os sondring. Hvad er det så, der kendetegner, kan du sige lidt om det kendetegner de nye konflikter, som vi oplever i verden i dag? Fordi det var jo engang sådan, det er der i hvert fald visse teorier om, at man kunne tænke sig, at historien var slut med Francis Fukuyamas ord. Mm. Der var kun liberal demokrati tilbage, og alle vil på sigt blive som i Vesten. Alle vil blive liberale demokrater, fordi det var det eneste, der kunne overleve i verden i al fremtid. Men det er måske rigtigt nok, hvis man ser sådan, hvad skal man sige, strengt politisk og økonomisk i det, men der er jo andre drivkræfter på spil, altså netop kultur. Mm. Og vi ser jo netop en verden, hvor forskellige civilisationer, forskellige kulturer genbekræfter den her oprindelige kultur og faktisk har succes med det. Kina er vel et godt eksempel på det. Det, der sker i den arabiske verden, kunne måske også tolkes derhen. Mm. Altså, de er jo ikke set ud til på vej til at springe ud som liberale demokrater, som i Vesten. Nej, de genbekræfter tværtimod en oprindelig muslimsk kultur, som har eksisteret i de områder i mere end 1000 år. Mm. Mohammed-krisen kunne man jo på samme måde tolke som et udtryk for den her type kulturkonflikt, hvor det netop handler om dette, at en gruppe har sin egen værdier. Mm. Kan du prøve at sige lidt om den her nye type kulturkonflikter ud fra det perspektiv, som du opererer med med Carl Schmitt og dem og også sondringen? Jamen, jeg tror bare, vi må erkende, at de konflikter, der er, og som sandsynligvis også vil være i fremtiden, er konflikter, som ikke nødvendigvis refererer tilbage til sådan rene magt, eller sådan ideologiske strømninger, som vi kender dem i diskussionen, eller konflikten imellem øst og vest, imellem kommunisme og kapitalisme. At det, vi oplever jo, er en opblomstring af, som du selv sagde, en genbekræftelse af nogle forskellige kulturer og nogle identiteter, som jo har været ligget og været undertrykt i den her store konflikt, der var imellem øst og vest. Mm. Og da den ligesom finder en løsning ved, at det marxistiske system totalt kollapser, og ikke mere er et alternativ til Vesten, jamen så kommer der nogle andre, hvad skal jeg sige, konflikter op, sådan spirende op. Mm. Og jeg vil sige, det vi nok skal imødese,
det er jo nok konflikter, som har nogle kulturelle eller nogle religiøse undertoner, eller som er født af nogle bestemte religiøse overvejelser eller nogle civilisatoriske overvejelser. Altså Kina er en selvstændig civilisation, som har nogle bestemte grundlæggende synspunkter, som for en stor dels vedkommende er modsat, eller i hvert fald meget anderledes end Vesten og så videre. Mm. Den muslimske verden vælger en mere sådan eksplicit religiøs bekræftelse på sin nye identitet, etc. Så det er det, vi vil opleve. Og det er jo nogle konflikter, som man ikke kan forhandle. Vi kan ikke mediere, fordi det er nogle, de kulturer, de sammenstød, repræsenterer nogle inkommensurable værdier, nogle værdier, som ikke umiddelbart kan medieres eller sammenlignes eller underordnes hinanden. Det er vidt forskellige udgangspunkter. Mm. Ikke også? Det er også derfor, Schmidt taler om, at politik er sådan en form for eksistenskamp. Det er en, hvor det er vores eksistens, det er ikke bare nogle værdier eller nogle principper, eller en eller anden form for matematisk algoritme, så kan vi så lige finde en ny eller en ny velfærdsfunktion, eller hvad det nu er. Nej, det er noget dybfølt. Det er, hvem er vi? Og det er jo karakteristisk, at i forbindelse med Mohammed-krisen, at der fandtes jo heller ikke rigtigt et tredje standpunkt. Altså, man bliver nødt til at træffe en beslutning. Skal man eller skal man ikke tegne og publicere de her satiretegninger? Så det er vel et meget godt udtryk for det her med, at der er, så at sige, værdier til stede, som ikke rigtigt kan forhandles. Og i bund og grund, så skal der træffes en beslutning. Og jeg ved også, at begrebet beslutning spiller en stor rolle i for eksempel Carl Schmitts tænkning. Jamen, det er et centralt begreb i hans politiske tænkning. Altså det er det, man kalder decisionisme. Altså det er at vælge. Og i sidste instans vil han jo sige, i sidste instans drejer det sig om at vælge hvem, og ikke mindst vælge, men også vælge, hvem man er. Altså han har et godt eksempel på, hvordan nogen, der ikke rigtig kan vælge, og det er jo det liberale, eller det han kalder liberale dengang i hvert fald, og det er nogen, der hele tiden vil forhandle og lave kompromiser og forsøge at løfte en konflikt op i sådan en tredje overordnet instans, ligesom mediere den i sådan en dialektik. Og han siger, han giver et godt eksempel, og det er også sådan, han er selvfølgelig meget polemisk, det vil jeg godt sige, men det er det i bogen, som du selv citerede fra, nemlig det politiske begreb. Der har han en historie om, hvad ville liberale forholde sig til, hvis man fik det valg, at man skulle korsfeste enten Jesus eller Barabbas. Ikke? Mm. Og så siger han, jamen en liberal vil sige, det kan vi ikke rigtig tage stilling til nu. Vi må lige nedsætte et udvalg, og så må vi finde ud af det. Ikke? Og han jo selvfølgelig, som en stolt katolik, vil sige, jamen selvfølgelig skulle det jo være Barabbas, man skulle korsfeste, og ikke Guds søn. Ja. Og det er det, han siger, jamen det drejer sig om at træffe nogle valg, og det er nogle valg, som vi ikke umiddelbart kan rationalisere. Det er ikke nogle valg, som vi umiddelbart kan retfærdiggøre i sådan rationelt, gennem fornuften, igennem deliberation osv. Det er nogle valg, som er uundgrundelige, og som måske baserer sig på nogle grundlæggende overvejelser, som næsten er mytiske, altså som vi ikke kan sådan redegøre for. Mm-hmm. Så man kan også sige, at det, der i virkeligheden bestemmer en kulturs trang til at hævde sig selv, eller en gruppes, altså en kollektiv identitetsgruppes trang til at hævde sig selv, det er noget dybere liggende, noget eksistentielt, noget, der er, ja, netop ligger et niveau under traditionel ideologi. Ja. Altså man kan jo forestille sig efter murens fald, at en overbevist kommunist kunne dagen efter muren er faldet blive bekendt liberal demokrat. Men det er vanskeligt at forestille sig, at man fra den ene dag til den anden kan gå fra at være troende muslim til at være kristen. Jamen, altså det er et eksistentielt spørgsmål, som motiverer folk på det her gruppeniveau i høj grad. Jamen absolut. Og det vil sige, kan vi forestille os at være børn af nogle andre forældre? Nej, selvfølgelig kan vi ikke det. Altså det kan godt være, at vi har nogle fantasier om det, men reelt kan vi ikke forestille os det. Det vil være så vanvittigt at forestille sig. Og det samme vil han sige, jamen, kan vi tænke os en situation, hvor vi er betragter os som mennesker, eller børn af jorden og menneskeheden delagtiggør i menneskeheden? Nej, det kan vi ikke. Vi kan kun se os selv som nogen, der har et specifikt tilknytning, udgangspunkt i nogle specifikke kulturer, nogle fortællinger eller nogle narrativer. Må jeg spørge om en ting? Altså, kan det, altså, en af præmisserne for at tale om de her ting i den her radioudsendelse er jo, at Vesten er blevet svækket. Det kan der så have mange, være mange grunde til, og andre civilisationer er på vej til at vinde frem.
Kina er et godt eksempel på det, ikke? Altså, den arabiske verden, Tyrkiet er måske ved at forlade den kemalistiske tradition ved at reetablere sig som en osmanisk kultur, altså gamle muslimske værdier. Kan den her svaghed i Vesten, kan den skyldes, at vi ligesom har glemt, hvad det er, der driver mennesket frem? Altså, har vi glemt det, den eksistentielle del af politik? Så tror jeg, vi bliver i hvert fald for lidt for smidt, men jeg tror, hvis man skal holde sådan en smithiansk tone, lad mig sige det på en måde, jamen så vil jeg sige, så har man måske glemt sit udgangspunkt. Man har glemt, at Europa er en historie om forskellige folkeslag i Europa, som har nogle specifikke og lange historier, som selvfølgelig er bundet sammen med nogle forskellige traditioner. Det vi oplever i dag, det er jo, at vi helst gerne ser os selv som liberale mennesker, tolerante, ontologisk åbne, globale, bredt udsyn og så videre så væk. Mm. Det vil sige, at vi i en eller anden forstand forsøger hele tiden, Smith måske sige, kvæg at vi er liberale, hele tiden at undertrykke partikulære identiteter, og vi kun ser os selv som individer. Altså liberale mennesker, humanistiske væsener osv. Og der er det, vi kommer til at stå lidt, hvad skal jeg sige, måske ifølge Smith, lidt famlende i forhold til folk, som virkelig tror på, at det her, det er mit standpunkt. Jeg kan ikke bare antage et eller andet overordnet, ahistorisk, universelt standpunkt. Det her, det er mig. Det er den historie, jeg repræsenterer. Det er den, jeg føler mig forpligtet for. Ja. Og der kan man sige, jamen, der har vi et eksempel på, at Vesten nogle gange har glemt, hvem vi er, og har indtaget sådan et abstrakt standpunkt om, at vi er som en samling af liberale demokrater, som er universelle værdier, og vi betragter hinanden som individer, og ikke som en del af en nation. Så det kan vi måske komme tilbage til, hvis Vesten skal revitalisere, så er det ikke kun vigtigt, at man anerkender, at verden er mangfoldig, at der findes forskellige kulturer med hver deres værdier, og at Vestens værdier ikke er universelle, men vi skal jo også anerkende, at Vestens kultur er unik, er partikulær i en eller anden forstand. Og jeg er glad for, at du nævner det her med, at vi måske i Vesten har glemt, hvor stærk en drivkraft, religion, identitet, alt den slags er, fordi vi fik jo på en måde et bredt vidnesbyrd om det nogle få år efter murens fald, nemlig med borgerkrigen på Balkan, som jo også var et civilisationssammenstød. Her havde man faktisk repræsentanter fra tre overordnede civilisationer, hvis man følger Huntington, altså katolske kroater, serbiske ortodokse og bosniske muslimer. Og det var rent barbari, det her, men alligevel var der en modvilje mod at forstå, hvad der egentlig var på spil her. Og i den forbindelse vil jeg gerne lige bringe et citat, og nu er vi jo ved de krasse ting i historiens lovmæssighed, men den tyske kulturkritiker Bodo Strauss har faktisk skrevet om de her ting i 1993, hvor han skrev et essay, der hedder Tiltagende Bukkesang, hvor han talte noget om Vesten, eller han skrev om Vestens manglende forståelse for de her nye kulturkonflikter. Det vil jeg godt prøve at læse op for dig, det er et lidt længere citat, men det lyder: vi advarer lidt for selvtilfredst mod de nationalistiske strømninger i de nye statsdannelser i Østeuropa og Centralasien. At nogen i Tadsjikistan ser det som sin politiske opgave at bevare sit sprog, ligesom vi ønsker at bevare vores vandmiljø, forstår vi ikke længere. At et folk vil gøre sine morallove gældende mod andre og er parat til at bringe blodofre for dem, fatter vi ikke mere. Tværtimod opfatter vi det i vores libertære narcissisme som forkert og forkasteligt. Der aftegner sig imidlertid konflikter, som ikke længere vil kunne løses økonomisk, hvor det kunne komme til at spille en uheldig rolle, at den rige vesteuropæer, så at sige, har levet også moralsk over evne, fordi det er muligt i det mindste her støtte på en grænse. Det er ligegyldigt, hvordan vi ser på det, det vil blive svært at bekæmpe, at det gamle ikke bare er lagt bag os og er dødt, at mennesket, det enkelte og som en del af folket, ikke udelukkende er et produkt af i dag. Citat slut. Og det Bodo Strauss lidt er inde på her, det er jo selvfølgelig dette, at vi i Vesten måske vil være
ikke har nogen modstandskraft tilbage over, når vi bliver konfronteret med folk, som er opflammet af en stærk passion efter at hæve deres egen kultur, og folk, som måske er villige til at forsage materiel bekvemmelighed, den bekvemmelighed, som ifølge Bodo Strauss, vi har lullet os ind i i Vesten. Hvordan synes du, den her kritik giver mening, og kunne det skyldes en del af den vestlige svaghed igen, at vi mangler den her forståelse for de her grundlæggende kulturkonflikter? Jeg må sige på en måde, at vi i hvert fald ikke er i stand til at legitimere vores, hvad skal jeg sige, legitime magtinteresser og så videre. Altså, vi gør det jo. Altså, det kan vi jo se. Altså, vi har jo interveneret eksempelvis i Afghanistan og andre steder, og ud fra et udgangspunkt i, at de var trusler imod os. Imod vores sikkerhed og så videre. Men derfra til så at sige, jamen, hvad er så vores standpunkt? Hvor er det, vi kommer fra? Hvad er det for et ophav, vi har idehistorisk, kulturelt og så videre? Ja, der er vi blevet dårligere og dårligere til det. Netop fordi, måske Schmidt vil sige det, jamen det er jo fordi, vi er blevet liberale mennesker. Vi er ikke rigtig i stand til at træffe denne afgørelse, når vi står og skal træffe valget. Mm. Og det er jo hans, man kan sige, at hans liberalismekritik kommer ind. Ikke? Fordi det, vi oplever nu, det er jo, at vi lever i en liberal kultur. På godt og ondt. Men altså, for Schmidt vil det sige, jamen vi har ikke et tilstrækkeligt politisk grundlag til at træffe nogle valg på. Det hele bliver, at vi skal forhandle, vi skal mediere, vi skal lave konventioner og så videre og så væk, og så bliver vi nogle gange totalt handlingslammede. Ikke? Mm. Det der foregik i Jugoslavien, man jo forsøgte jo med bål og brand at holde denne nation sammen, selvom de absolut ikke ville leve sammen. Mm. Og det endte jo selvfølgelig også med, at det blev splittet op i sådan 4-5, måske 6 forskellige nationalstater. Ja. Og det er fordi, man ikke anerkendte, at det, de kæmpede for, var altså ikke at være liberal menneske, men det var at have lov til at være bosnier, eller kroat, eller serber. Mm. Ja. Og på mange måder var det jo faktisk også noget af det, som Francis Fukuyama skrev om, selvom de nuancer, de måske er gået tabt i debatten, nemlig den her kamp for anerkendelse, som kan være en kamp ikke kun for at rage goderne til sig, de materielle goder, måske heller ikke for at anamme lighedsegalitære principper, men måske netop kan være en kamp på rent symbolske præmisser, altså en kamp om immaterielle værdier, ære, stolthed, vrede, al den slags spiller faktisk en kæmpe rolle, når man ser på, hvad der motiverer folk, og religion er måske ikke, som gamle Marx sagde, opium for folket, men måske netop dynamit, sprængfarligt. Jamen det kan man jo sige. Altså der er jo mange ting, der kan motivere os. Og det der, hvad kan man sige, det er også, og det er også derfor det citat du havde af Bodo Strauss er jo godt et citat, ikke? Fordi der ser vi jo mennesker, som bruger nogle andre dynamikker og bruger det som en dynamit til ligesom at sige, jamen det er det, jeg står for. Og jeg føler, at den her, hvad skal jeg sige, kolonisering af os er noget, som krænker min partikulære identitet. Som Huntington skriver på et tidspunkt, så skriver han, jamen, at vestens universalisme er kolonialisme for andre. Ikke? Mm. Og det er jo det, vi oplever gang på gang. Det er, at vi simpelthen ikke kan forstå, hvorfor folk ikke er ligesom os. Og det er i langt hen ad vejen et enormt selvbedrag. Altså, det må vi bare erkende, at at vi har en bestemte frihedstraditioner, nogle bestemte overvejelser, nogle bestemte værdier, som bare ikke deles af andre mennesker, og så må man tage den derfra. Men det er jo ikke ens betydende med, at man bare skal opgive og så bare udkæmpe, men det er sandelig ikke ens betydende med, at man skal bare tro, at man kan ophæve alle modsætninger. Fordi så er det, vi får den der, sådan en form for ny marxisme eller ny dialektik, hvor man tror, at der findes en eller anden form for universel historie og universel menneskehed, og den har vi gang på gang oplevet, at den findes ikke. Mm. Og når den forsøges at realisere, så ender den i massedrab og kolonisering og udryddelse af andre kulturer. Ikke? Du lytter til Den Nye Verdensorden. Mit navn er Kasper Støvring, og i dag har jeg en samtale med lektor i statskundskab Søren Hvid Pedersen om de nye kulturkonflikter i den globale verdensorden. Søren Hvid, inden vi taler lidt her afslutningsvis om hvordan Vesten skal agere i den her verdensorden, så kunne jeg godt tænke mig at lige komme lidt tilbage til det her med den her grundlæggende dem og os sondring, som måske er en mere realistisk måde at se på verden, i stedet for den universalistiske idé om, at vi alle sammen tilhører et eller andet form for
verdensborgerskab, eller hvordan pokker den kunne defineres. Fordi at hvis man grundlæggende opererer ud med dem og også distinktion, så går man jo så at sige også på tværs af mange populære teorier i dag, som hævder det modsatte. Mm. Og jeg tænker blandt andet på sådan nogle idéer om, at kollektiv identitetsdannelse i virkeligheden var noget gammelt, noget gammeldags, noget, som vi har overvundet i en posttraditionel tidsalder, hvor vi så at sige skaber en hybrid identitet. Kollektiv identitetsdannelse kan slet ikke lade sig gøre. Eller andre teorier taler om, at vi er nået ud over det politiske. Det politiske er blevet en form for teknokrati, hvor vi hele tiden kan ligesom bortvise de her passioner til det private og være fornuftige på det politiske område. Kan du sige lidt om opgøret med de her forskellige modsatrettede positioner inden for den her Carl Schmitts tænkemåde? Ja, altså jeg tror, det vi skal være opmærksom på, det er, når vi tager udgangspunkt i distinktion mellem venner eller fjende, eller dem over, så er det jo en dynamisk. Altså, det er der ingen tvivl om. Der ligger en eller anden form for, det er jo ikke sådan, at han tror, at vores identitet er bare noget, der sådan er mejslet ind i sten eller noget. Men på en anden, det er så den ene ekstrem. Det andet ekstremum, det er jo, at det er jo ikke bare noget, der er tilfældigt. Altså, det er jo ikke noget, der sådan er sådan ren voluntarisme. Vi bare vælger ud fra sådan kulturens bazar, så går vi ind, og så den ene dag skal vi være hippie, den anden dag skal vi være jobbie, og hvad det nu er. Det er, at vi må betragte kultur og vores historie som, hvad skal jeg sige, det alfabet, ved måde med, at vi ligesom forsøger at lave en historie om os selv. Mm. Og det ligger hele tiden i os. Vi kan selvfølgelig, man kan være dansk på mange måder, eksempelvis, eller være tysk på mange måder, men man vil altid være dansk, ikke? Man vil altid give det en toning af, at man har et bestemt udgangspunkt. Ligesom man også vil give en toning af, at man har nogle bestemte forældre, og man får et bestemt opdrag, så det kan man aldrig løbe fra. Og det vil Schmitt jo også sige, og det er også det, han hele tiden pointerer, når han siger, at verden er et plurivers og ikke univers. Og denne, hvad skal jeg sige, eskatologiske, ideologiske fantasi om, at vi kan skabe universel menneskehed, eller vi bare kan skabe sådan for scratch en ny kosmopolitisk verdensorden med en ny moralsk orden, med nye mennesketyper osv., er for ham at se helt urealistisk, helt umuligt, fordi mennesket har, hvad skal jeg sige, denne trang til at høre til et bestemt sted. Hvordan ser han på sådan noget som FN? Altså, jeg har det lidt sådan, at hvis man ser på nogle af de politikområder, som var allermest konfliktfyldte i en dansk sammenhæng i nullerne, så var det beslutningen om at intervenere i Irak. Mm. Hvad enten man nu synes om den intervention eller ej, så var det jo i hvert fald et faktum, at det var ikke noget, der kunne opnås bred enighed om i Folketinget. Man kunne ligesom ikke tage sig til rette, hvad man skulle gøre. Skulle man? Fordi beslutningen lå der lige for, skal man eller skal man ikke intervenere? Mm. Og det besluttede man så at gøre på tværs af, altså uden at have et FN-mandat og i modstrid med folkeretten. Hvordan, altså hvis nu vi ser FN som det tætteste, vi kommer på sådan en form for universalistisk orden eller sammenslutning, hvordan vil man se på det ud fra det her perspektiv? Jamen, der vil Schmitt jo sige også, jamen det er igen et eksempel på en ideologisk vrangforestilling om, at man har en idé om menneskeheden, og så lyver man. Ikke? Altså, det er et specifikt ideologisk billede, som man holder op og betragter som noget, der er universelt. Altså, menneskerettighedserklæringen, eller de FN's menneskerettighedserklæring osv. Jamen, det er nogle principper, som langt hen ad vejen er meget, hvad skal jeg sige, konfliktfyldte, både sådan internt, men også i forhold til det religiøse, til nogle kulturelle praksiser, kulturelle traditioner, til måske nogle hele civilisationer, som ikke ser sig selv som idealistiske rettighedsbærere. Mm. Ja. Og derfor vil FN altid fremstå som et part. Ja. Det er ikke et repræsentant for menneskeheden, men det er en magt, som er kontrolleret og konstitueret af nogle andre. Mm. Ikke? Jo. Lige til allersidst, for vi nærmer os afslutningen, hvordan skal Vesten agere i den her verdensorden, og hvordan kan vi fastholde vores styrke? Jamen, Carl Schmitt han skrev et værk i slutningen af sin karriere om, at det er Nomos, der er det, altså, og hvor han jo forsøgte at sige, jamen, vi skal ikke have en forhåbning om en eller anden universel verdensorden. Vi må se, at denne verden
består af forskellige regioner, som deler nogle fælles magtpolitiske interesser. Og det er det, der skal, i en eller anden forstand skal skabe et plurivers af forskellige magter, der kan holde sig, hvad skal jeg sige, hinanden i skak. Og det er det, jeg tror, Schmidt han vil sige, jamen det vi skal satse på, jamen det er, at Europa skal blive stærkt. Altså det er ikke nok med, at vi bare siger bløde værdier og så videre. Jamen det er selvfølgelig også nødvendigt, men vi skal også være stærkt på hårde værdier, altså isenkram og så videre. Hvis vi skal gøre os forhåbninger om at være en modvægt til USA, til Rusland, til Kina, til det nye Sydamerika og så videre. Der er ikke andet at gøre, end at vi må tage os sammen, vil han sige. At vi må erkende vores, at vi har nogle interesser, vi har nogle vitale interesser, men dem skal vi også være i stand til at vælge, og så sige, dem vil vi kæmpe for. Ja. Og det ser ikke så slemt ud, synes jeg, trods alt. Ja. Bare vi tager sammen. Bare vi tager sammen. Tak for det. Tiden er gået. Jeg vil gerne sige tak til min gæst, Søren Hvid Pedersen. Du har lyttet til programmet Den Nye Verdensorden. Mit navn er Kasper Støvring. På genhør. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day, even the state of Mississippi, a state of good evening, everyone. From the west side of the Berlin Wall at the Brandenburg Gate, I'm Tom Brokaw. The Brandenburg Gate, of course, is in East Berlin, and the sound that you hear and what you're seeing tonight, not hammers and sickles, but hammers and chisels as young people take down this wall bit by bit. Earlier this evening, the Communist Central Committee in East Berlin proposed an action program, including free elections and a democratic coalition government. Tonight, citizens from both Germanys are singing and dancing on the wall itself, reunited right on top of that harsh symbol of division. Thousands of East Berliners have been pouring into West Berlin since the borders were opened. And tonight, in this city famous for its carefree nightlife, in this city where, the song says, life is a cabaret, tonight in Berlin, it is Freedom Night. But some of the celebrants appear to have gone too far, and some had to be dragged away. This is the east side of the Brandenburg Gate, where thousands of East Berliners have been crossing into freedom all day long. Many stop and perch precariously on top of the wall, celebrating an end to isolationism from their neighbors. They've been dancing and drinking and setting off fireworks. We don't quite know what happened to these people, whether they were in a fight or whether they just fell, but in any event, they did have to be carried away by the East Berlin police. The Berlin Wall, that ominous barrier between communism and democracy, was torn down symbolically yesterday when East Germany opened its borders to immigration and travel. But today, sections of the wall are being knocked down physically, not just by kids, but by soldiers of East Germany as well as citizens. Arthur Kent has been out in the streets and into the neighborhoods. They're about to be made whole again after nearly three decades. Neighborhood party, Berlin style. There's a big hole in the section wall. On the east side of the Berlin Wall, something new tonight. Soldiers dismantling it, not guarding it with rifles. And on the west, the fire department doing its part to open a road closed 28 years by morning. I put down this platform because tomorrow we will open this border. When the wall went up, it carved Berlin in two. Nowhere did that have a harsher effect on its people than here in Bernauerstrasse, where the barrier separated a very closely knit community. Robert Schwarzenegger was here the day the wall went up. It divided community, it divided families. And if you imagine the other side there, there were buildings, and on this side were buildings, the neighbors lived together, and overnight, or a couple of days, they were cut off from each other. Some of those trapped in the east paid with their lives trying to escape. The despair the wall caused among the people it divided made it a hated obstacle to human dignity. Tonight, the people had their revenge.
but not for long. West German police wanted to keep the area clear. The firearm needed room to work, and they didn't want to antagonize East German soldiers on the other side, who lifted the wall away, slab by concrete slab. Tomorrow, Bernauerstrasse will be reopened. Residents will once again stroll the length of the neighborhood. But the bitter memory of the Berlin Wall won't die quickly. As long as that cruel, terrible thing is still standing, I don't know. Ask me later when they're turning it down. Arthur Kent, NBC News, Berlin.